places, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Ja, det er jo bestemt ikke tit, at vi reklamerer for et sted, men det her sted her, det er helt fantastisk. Og plus, det er gratis. Den ser sådan her ud. Vi har faktisk været her på den her plads. Vi kom her i søndag, så vi har fredag i dag. Ja. Så det siger lidt om, hvor lækkert her. Ja, det er præcis. Men det har bare været hyggeligt at være her. Ja, det har været nemt at tage cyklen eller gå en tur. I aftes var vi ved søen, og hvis du skulle i en butik, så kunne du cykle 3 km, så var du i en butik. Og, Det er tæt på, der er hyggeligt her. Det kan virkelig anbefales. Ja, lige præcis. Og når I alligevel er på vej ned, cirka 80 km fra motorvejen herude, så hvis I skal planlægge et stop, planlæg det her, så kan I få tømt og fyldt og det hele, og måske lige tage en dukkert, inden I kører videre. Men fantastisk. Og så er det gratis. Og så kan man jo lige tage et cafébesøg, fordi det er ikke en almindelig café. Det er en luksuscafé, efter min mening. Det ser den, tror jeg faktisk også hjemme lave. Det kan sagtens være. Vi går normalt ikke ud og spiser, men her, der skulle vi altså lige prøve det. Ja. Det har vi ikke fortrudt. Men vi bliver overrasket over det. Ja. Det er ikke lige, hvad vi forventede. En standard af en strandbar, hvis man kan sige det på den måde. Tag herned. Det er en stor anbefaling for os. Ja, denne gang. Ja. Meget. Ja. Fantastisk. Og nu kører vi. Ja. Vi kører nord. Vi kører lidt længere nordpå. Vi skal op mod Tyskland. Ja. Vi har ellers fundet ud af, at vi kan sagtens syne bilen i Frankrig, i Danmark. Nu må vi jo ikke være i Danmark. Men i Spanien, Portugal, you name it, Holland. Vi kan syne dem alle steder, fordi der var en, der gik ind og sendte os. Hey, hallo, hvorfor kører I til Tyskland og få en syne? I kan jo få en syne alle mulige steder. Og så viste han mig et link ind til, hvor man kunne få, hvor man kunne se alle de forskellige steder, der syner tyske biler. Så, men ja, nu er vi på vej heropad, så nu tager vi den op. Ja. Vi overvejede faktisk, egentlig køre op og få en syne. Og så, i stedet for at lade bilen stå et eller andet tilfældigt sted i Tyskland, og så bare skynde os og suse tilbage til Spanien, sit den nede ved Jannik, ham der har akustiske paneler, og så flyve hjem derfra. Ja. Men det var bare lige en tosset tanke, jeg lige fik. Det hænder heller ikke for dem. Vi har heller ikke planlagt, vi skulle afsted i dag. Jeg har planlagt, jeg skulle ud og løbe lidt igen, men nej, vi skal da afsted, skal vi. Og det er jo det, der er det fede ved det her liv, det er, så gør vi det bare i morgen. Ja. Ikke godt? Ja. Vi har en halv tank diesel på bilen her. Men fordi vi skulle køre langt i dag, så vil vi hellere fylde den helt op nu. Og så er vi fri for at skal gøre det, når vi kommer frem sent i aften. Man kan altså kun blive betalt af den natur her, hva'? Det er lige snacktid. Vi skal lige have noget vand. Og lidt snack. Men du er heller ikke kaffe, siger du. Så vi går vist lige i jagten ind på at finde en p-plads, så vi lige kan få en kop kaffe. Ja, vi skal den med lov for, at temperaturen den er blevet skruet lidt ned. Ja, jeg skal have sommer på igen. Ja. Uldsokker. Ja, sådan er det bare. Ja, lige præcis. Nå, nu er jeg lavet noget kaffe. Jeg glæder mig til at komme til Danmark. Der ligger en pakke til mig, fordi der er en af vores følgere eller seere, som har set, at jeg fryser mine fusser. Så hun har lige 3 par hjemmestrikket strømper, hun har sendt til mig. Dem glæder jeg mig til at komme hjem til og skal have med på tur. Så jeg ikke fryser fusseren. Hvad har du gang i? Jeg skal have en kop kaffe. Du skal have kaffe. Nu skal jeg jo... Så skal jeg jo bruge det her apparat her. Ja, så godt. Batman!
Så er spejpølse med her for alle pengene. Det skal jeg love for dig. Ja, er det ikke lækkert? Jo, det er. Det er faktisk, fordi vi ikke ligger inde med ret meget pålæg. Vi laver tit et eller andet med tun eller æg eller sådan et eller andet, ikke også? Altså, så vi ligger ikke inde med så meget pålæg. Det bliver for gammelt for os. Mm. Vi kan bare gå hen og købe noget mere. Ja. Længere den, ikke? Nej. Og så er der heller ikke noget, der bliver for gammelt. Selvom vi slår sig virkelig med hensyn til vores grøntsager, at de bliver for gamle. Ja. Det er voldsomt hurtigt. Det er jo fordi, at måske de får for meget kulde. Jeg ved det faktisk ikke, men når vi putter dem i køleskabet, når vi køber nogle friske gulerødder dagen efter, så er de ligesom gummi. Altså, det er så hurtigt, at det hele det bliver mør, eller hvad hedder det, blød. Ja. Det er lidt træls, men sådan er det. Nå, vi skal spise. Mmm. Så har vi pakket sammen og spist spejepølsemad i lange baner. Det var lækkert. Og Henrik, han har været ved at søge på kortet. Vi har et mål om en 400 km, men jeg tror altså, at vi knækker den over. Hvis jeg kender ham ret, så bliver vi træt. Men, hvad siger du? Ja, lad os prøve at se. Vi kører jo uden om betalingsvejene. Ja. Og indtil nu, der er det jo egentlig gået fint nok. Ja, de er jo, altså, vi kommer igennem mange byer, ja, men det er okay. Vi kommer igennem mange byer, men... Kan du lige lukke den flue, den der driller os? Det er godt. Og hvis den er fræk, kommer den ind igen. Der er ikke noget værre end at have en flue herinde. Nej. Nå, vi prøver lidt, ikke? Vi prøver os lidt frem. Ja, vi prøver os lidt frem. Vi bliver for trætte af at køre på ikke betalingsvejen her. Så kører vi ud på betalingsvejen. Nemlig. Godt, vi kører. Vi vil ikke lægge os fast på os. Så kan lopperne komme på. Jeg tror nok lige, vi har fået tændt for varmen. Aircondition, den er slukket. Vi har 6 grader udenfor. Der er regn og tåge. Hold fast, det er koldt. Ja. Hva? Det er ikke her, vi holder for natten. Ja, det er helt 100% sikkert. Vi kører lidt videre. Så er lige katten, der vinkede. Jeg havde glemt at putte batteri i. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor den hele tiden holdt pause. Den vinkede ikke. Der skulle jo batteri i bunden. Det er der kommet nu. Vi holdt lige ind i en Lidl. Fordi Henrik, han så, der var en Lidl her i byen. Og han savnede simpelthen den ost, jeg havde fundet til ham den anden dag. Så vi susede ind og fandt noget ost. Og købte lidt frisk brød. Fordi vi regner med, at vi skal ligge og køre lidt rigeligt her. Så det er godt, at jeg kan lige lave sådan en lille sandwich med noget lækkert. Så vi kører videre igen. Så har vi fundet et overnatningssted. Vi var lige et sted hen, hvor det var rigtig fyldt med afslammer. Vi kunne være der, så fandt vi et andet sted. Og nu skal Henrik bakke ind, og min opgave den er nogle gange, at jeg skal holde øje med vores afløb. Kom bare nu! Yes, det er for, at vi ikke knækker det, for det har vi nemlig prøvet før. Det her sted her må der gerne være autocamper med skov. Og en å, der løber hernede. Her kan vi sagtens være. Så her sover vi i nat. Herren var ikke helt tilfreds, fordi snuden den hang uden på vejen. Det var ikke så galt, men det er træls at få en ris. Vi prøver lige en gang til med et nyt sted. Kom bare! Det er fint! Perfekt! 1, 2, 3. Det gør ikke noget. Skolen har lukket. Så hellere hold med snuden inde, så der ikke sker noget. Og så går jeg ind og laver mad. Det er fint. Nej, det ser lækkert ud. Ja, ikke? Kommer der lige lidt tøse. Værsgo. Jeg er simpelthen lige nødt til at skal vise jer det her. Prøv at se, jeg kan ikke lige hælde med, fordi så render væsken ud. Det er lækkert. Ja. Det er faktisk bare et stort kyllingbryst med noget kryddersmør ned i nogle lommer. Så når lige er blevet skåret. Lige et par ristet brød, som vi kan putte hvidløg og noget kryddersmør på os.
Det er fantastisk. Ja, og det er skåret, så du tager bare til. Jeg tager endestykkerne her. Og den der... Anden skvattede. Ja. Hvorfor tager du endestykkerne? Det er fordi, at det er det bedste til dig. Sådan er du altid. Vi har lige besøgt politiet. Her på pladsen. Ja. De er jo lige over at sætte territorium herovre i hjørnet. De var over at tisse alle tre herovre i hjørnet. Så købte de dem. Vi må gerne være her. Ja. Tidligere i dag, der har der været lidt trafik på den her parkeringsplads her. Fordi at der ligger en børnehave derovre. Og alle forældrene, de kom jo og skulle hente deres børn her i dag. Så de holder her. Og stort set næsten alle børnene kom ud. Når de skulle til ind i bilen, så stod de og pegede herovre på bilen og tænkte, og vi ser inde i bilen inde og tænkte, kan vide, om de aldrig nogensinde har set en autocamper før, eller hvad er det for noget? Og så lige pludselig, så slog det os. Det er da fordi, at vi har fået batteri i vores ven. Den vinkede jo til alle børnene. Lidt sjovt. Nå, ved du hvad? Tak for i dag. Vi ses i morgen. Godmorgen. Vi sidder her i nattøj begge to, og WC'et er fuld, så vi er nødt til at køre afsted til et tømningssted, der er lige hver en kilometer herfra. Men der var ikke plads til, at vi kunne holde der, da vi kom. Så, men vi ved, at der er tømningssted, så der er vi nødt til at tage afsted i nattøj. Ellers kan vi ikke komme til at tisse. Så er du klar? Ja, ja. Så kører vi. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? Makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really her er tømningsstedet. Og her var der ikke plads til os den anden dag. Så nu skal vi have tømt. Nå, nu opdager jeg lige, at det her, det hænger. Det hænger bare daller helt vildt. Og så kommer jeg til at se, at der er nogen, der har afmonteret mit baghjul, mens vi har lagt og sovet. Det er irriterende. Man kan virkelig bare ikke have noget som helst i fred overhovedet. Det er virkelig, virkelig irriterende. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det, der er lidt skræmmende, det er, at man kan ligge og sove, og man synes egentlig ikke, at man sover så tungt. Men i nat har jeg lige præcis sovet rigtig, rigtig tungt. Ja. Ja, og det har ikke hørt en ski. Nej. Jeg synes godt, det hører et eller andet dunk i bilen, men det synes jeg godt så tit, ja. Det er virkelig, virkelig irriterende. Nu har jeg fået stjålet en cykel, og jeg har fået stjålet baghjulet til den cykel der. Jeg er ved at stå og overveje, om det er det værd at have cykler med. Det er jeg ikke sikker på. Ej, hvor er jeg træt af det her. Ja, det må vi vurdere, hvad vi skal, ikke? Jeg har lige fået sat cyklen på en lidt anden måde. Jeg har sat den anden inderst, og så den her yderst, fordi at så skal de jo stjæle den forreste for at komme til den inderste. Den er ikke så meget værd lige nu, faktisk. Stort set næsten ingenting. Og vi er lige kørt tilbage til det sted her, hvor vi egentlig har fået hjulet stjålet. Susie, hun så nogle unge knejder køre omkring bilen i aftes. Og ved du hvad? Lige herover der ligger der et kollega, så Susie har lige gået derover, og nu går jeg lige med derover for at se efter, om vi kan se, om hjulet det ligger smidt et eller andet sted. Det kunne jo være, at personen er blevet stresset på en eller anden måde. Så nu går vi lige en tur i området for at tjekke. Jeg tænker lige, at vi skal kigge lidt ind i skoven for en sikkerheds skyld. Ja, har du kigget derom bagved? Nej, ikke herom. Jeg går lige herom og kigger.
Det er jo virkelig, virkelig, virkelig ren held, hvis vi finder den. Hvis personen er blevet stresset på en eller anden måde. Jeg tror desværre ikke, at vi finder den. Der har de sådan vejer, der går igennem alle cyklerne. Okay. Herovre. Jeg tror, der ikke er nogen, der har været så flink at ligge et dæk ved siden af. Men det skal lige have en slange til alligevel, ikke? Jo. Mine forældre, de fik stjålen cykelkurv, cykelsadel på en rigtig, rigtig gammel hest, havde jeg nær sagt. En gammel jernhest. Så det vil folk også gøre sig til tur for. Ja. Det, her, hvor, det der nede, de pisser med. Det der nede, hvor politiet de tisser af. Den ligger der. Hold kæft, mand. Jeg har fundet det. Det ligger lige her. Ej, mand. Hvor kæft, hvor er det heldigt. Tror du godt, vi gik ned i pissestranden? Jamen, det er helt fantastisk. Hvordan kan det være så heldigt? Jeg er næsten lige ved at græde af glæde. Jeg vil tage lige et hul. Undskyld. Nej. Hold da kæft, mand. Jeg vil gerne lige tage æren, for jeg sagde til Henrik, vi skal køre tilbage. Tak, skat. Nej. Tak. Åh, jeg er glad. Det er rigtigt, jeg sagde, at vi skal give det en chance. Der er fyldt, det er fyldt med snegle. Mangler vi noget? Kæde eller noget? Nej, det er fuldstændig bremser og det hele. Så er cykelhjul her. Det tilsvarer værdien faktisk egentlig på en helt ny mountainbike, hvis man skal hen og købe det løs. Ej, hvor er jeg glad. Ej, hvor er jeg glad. Jeg er lige ved at græde af glæde, fordi det har været så frustrerende en morgen. Ja. Ej. Vi skal ind og have skrevet det på opslaget. Var der en, der havde lukket cykelsadlen heroppe? Eller var nej, nej, det nej, luk kun den her. Kæft, hvor er det heldigt. Prøv at se her, der ser snegle på også og sådan noget. Jamen, hold kæft, mand. Nå, vi putter lige den gas rundt. Åh, skat. Ja, og du tænkte, der var ikke nogen, der lagde et dæk. Og det tænkte jeg heller ikke, men det skulle have en chance. Men forhåbentlig er personen blevet stresset. Og personen er blevet stresset. Ej, hvor er vi heldige. Det kan jo være, hvor er vi heldige? Men det tror jeg heller ikke, vi smider den ind bag i. Og så lige have banditter af, der sidder. Nej, jeg monterer den lige. Henrik, han er lige gået ned i skoven igen, fordi der manglede en skrue eller et eller andet til dækket. Vi giver det lige et forsøg. Det er lidt ærgerligt, at vi ikke kunne sætte det på med det samme. Men herreste Gud, hvis det er bare en skrue, så skal vi nok finde ud af det. Jeg tror aldrig, jeg har været lykkeligere på en søndag. Hold da op. Det tog lige en uventet drejning, så det kan åbenbart godt betale sig at lige kigge en gang på gerningsstedet. Vi er bare glade. Hold da op. Så kører vi fra gerningsstedet med dækket ind i bilen. Ja, ind i bilen. Ja. Fordi at selve bolden, det er jo sådan en vingebold, man lige kan tage ned som quick release. Ja. Her er den faktisk. Den bold, der går hele vejen igennem, den kunne jeg desværre ikke finde. Jeg har ledet over det hele den. Jeg kan ikke finde den. De skulle nok stumme den i lommen. Ja, eller så de tabte den et eller andet sted. Men det er heldigvis en meget lille udgift, vi skal ud. Ja, lige præcis. Det koster 150-200 kroner sådan en. Ja, så det skal vi nok klare. Ja. Men hvor kan det være sådan en helt underlig dag, at man sådan lige finder sine ting? Det er så helt underligt, ikke? Ja, jeg tror, chancen, de er små for nogen, der får stjålet noget. Ja, lige præcis. Ja. Vi så faktisk ham, der holdt der. I camperen. Ja. Han mangler hans sadel. Ja. Så du kan vide, om der er nogen, der har taget den også. Ja, eller om han bare har taget den af. Fordi jeg tror faktisk, at vi skal afmontere sadlerne på vores. Ja, det overvejer vi også. Fordi det var der også nogle af jer, der skrev om. Så, og vi, ja, som sagt, Peter fik jo stjålet hans sadel. Så
Ja, nå, men vi forlader byen, og vi skal til et vaskeri. Vi har lige lidt vasketøj. Ja. Og så, men det passer perfekt til vejret. Ja, det passer perfekt til vejret. Og så en kop kaffe, når vi kommer frem. Uha. Ja, humøret er vendt ved her træholdet. Nej. Han var da parat til at forlade Frankrig nu. Ja. Pisse Frankrig. Ja, men nej, det har ikke noget med Frankrig. Jeg var klar til at smide cykelstillet også. Ja. Jeg har ikke noget at bruge det. Det var da vi opdagede. Jeg kan lige skrive smide cykelstillet ud. Eller cyklen ud. Nu dur den ikke. Den koster lige så meget. Kæft, hvad diskussion, mand. Han havde med sig selv. Ja. Henrik, det her du lige skal cool down og lige lytte til mutter her, ikke? Nu kører vi tilbage til gerningsstedet, så leder vi lige lidt. Og heldigvis. Ja. Heldigvis, mand. Så kan vi holde her og kigge på. Vasketøjet, det bliver vasket. Ja. Ja tak. Det er vigtigt. 40 minutter. Ham manden, han sidder i bilen og stikker hele hovedet ud i bilen. Han vil også med på vores film. Han tænker, hvad er det for nogen af dem der? Ja. Ind med os, så kan vi lige lave kaffe og sidde her i bilen og hygge os. Og vi skal lige ringe til Helle og Peter, så det gør vi også. Ja, det er jo så vores ulykkesdag i dag åbenbart. Først så får vi jo stjålet vores dæk, så bliver vi glade, fordi vi finder dækket. Nu er vi jo på vaskeri, som vi så før, og nu kan vi ikke åbne lågen. Og når vi ringer til hotline-nummeret, er det jo selvfølgelig kun på fransk, så vi har stoppet en tilfældig mand, og han er ved at prøve at hjælpe os. Jeg forlader ikke denne parkeringsplads uden mit tøj fra maskinen, så vi må se, hvad der kommer til at ske. Nej, hvor er det en træls dag i dag. Der kom trods alt et smil fra Henrik, men ja, lortet af! Vores franske ven der har jo så været i gang med at hjælpe os og ringe til sådan et eller andet nummer. Og om 10 minutter, der skulle de åbenbart kunne nulstille den, så vi kunne åbne den, men jeg tvivler altså på det. Så nu ved jeg ikke lige, om det skal med på kamera, men han skulle lige oversætte noget på vores telefon. Det var om, vi var interesseret i at have noget sex. Og det var vi selvfølgelig ikke. Så han er kørt igen. Jeg tror lige, Henrik, han er lige lidt rystet, fordi i telefonen, der han så skrev ham med elitieren. Sex, pige, penge. Nå, no, nå. No. Hvad fanden sker der? Okay, det var noget af en historie med ham der manden der. Men vi slap af med ham. Han var faktisk lige ved at rende med telefonen også. Så godt sushihue og hurtigt og se, at han hele tiden bakket sådan med telefonen. Sushi hun fulgte bare efter, og det sidste tog hun bare telefonen. Så ellers så var han rendt med min telefon. Nå, vi har ventet de der 10 minutter der, og der er stadigvæk ikke sket noget. Vi venter 10 minutter mere, vi kan stadigvæk ikke åbne den. Så jeg har ringet til dem igen og snakket med dem, og heldigvis så jeg, at han ringede op og trykkede på 3, og det er jo så åbenbart det, man skal trykke for at komme i kontakt med teknikerne. De siger så, at den er gået i baglås, og den skal nulstilles. Jeg har set tastaturet hernede, eller skærmen dernede, den har været lukket ned, og nu skal vi bare vente et kvarter 20 minutter med at prøve at åbne den. Men hvis den ikke kan åbne, så skal vi sove her. Fordi at så er der en herindefra, der skal ud og åbne den manuelt. Og der er ikke nogen på arbejde i dag, og de har ikke nogen teknikere, der kører om søndagen. Så så skal vi sove her. Så er det jo godt, at vi har en autocamper. Så skal der stålveje rundt om mig. Så der ikke kommer en brændende fyr her. Nej, jeg er faktisk ikke tryg ved at sove her, men vi har ikke noget valg. Vi binder en snor på med en masse dåser, sådan at begynder lige at rode med, så klirer det. Så eller tænder flasker. Vi udenhedslyset, og bakkamera, ja, ja. Alt om. Vi tænder det hele. Ja, jeg skal se. Du åbner ikke før tid. Tidstanding. Jeg skal lige have min sko på. Fordi, at nu kommer det spændende. Det er, skal vi blive her på parkeringspladsen til i morgen, eller kan vi få vores tøj med os? Det vil sige en vis.
Vi skal blive her til i morgen. Fantastisk. Fantastisk. Der er ikke noget, jeg heller vil. Det er at blive her til i morgen. Susi. Jeg har mistet modet på min dag i dag. Det har været en skidt dag. Ja. Og det har været en god dag. Det har været en svingende dag. Jeg kan ikke holde til det med mit blodtryk. Nej. Jeg synes, det er rigtig træls, at vi ikke kan vaske tøjet ud. Men det, der er træls, det er faktisk, at jeg ikke er tryg ved at sove her. Nej. Ja. Lige nu her, der er vi bare lidt chokeret over, hvad der er sket. Vi vil godt væk herfra. Vi holder jo lige i udkanten af Lyon. Det er det, vi prøver på hele tiden. Det er at holde os væk fra de store byer. Ja. Og selv her i udkanten her, der er det også galt. Men yes. Ja, vi finder på noget. Susi, hun er i gang med at lave mad, som hun plejer. Heldigvis så mangler vi jo ikke mad. Nej. Vi har ikke en rest. Vi har alt. Så det er altid noget. Ja, det er dejligt. Vi må få det bedste ud af det. Vi får det bedste ud af det. Og så noget, jeg er i gang med her. Jeg er i gang med at lave undertekster. Så jeg smider lige undertekster på en film. Nu sidder jeg lige her med iPad'en, og der er faktisk en af vores følgere, som lige har sendt en besked til os, om vi godt vidste eller ved, at der er oversvømmelse i Tyskland. Og nej, det vidste vi ikke lige. Og hun har sendt et kort med, og faktisk er det lidt tæt på der, hvor vi også skal være. Så nu går vi lige lidt i gang med at undersøge. Jeg tog faktisk lige Google frem. Der kan jeg faktisk se rundt omkring. Der er det også varslet. Tyskland. Så står der oversvømmelse i Tyskland. Så nu går vi altså lige i gang med at kigge, hvor det lige nøjagtigt er, at vi kører ind henne. Så vi krammer ind i sådan noget også. Puh, er det. Så tusind tak for hjælpen, Birte, at du lige sendte det kort afsted. Det er vi meget, meget glade for. Det har været en mærkelig dag i dag. Ja. Meget. Ja. Med stjålen cykelhjul, fundet den igen, vasketøj, der ser fast i vaskemaskinen, og nu skal vi blive her for natten. Ja. Men vi har hygget os. Ja, men vi er fandme ikke trygge ved at være her. Nej, det er det. Ja, lige præcis. Ja. Så. Men vi vil gå i seng nu. Vi har sat os et fjernsyn, og nu skal vi se, om vi kan sove lidt. Ja. Ja. Og så håber vi for, at Supermark kan hjælpe os med vaskemaskinen. Lige præcis. Vi ser, hvordan det kommer til at gå med vores vasketøj på. Ja, det skal i hvert fald vaske tom. Det skal det i hvert fald. Åh, oh, ja. Sikke noget. Sikke noget, ja. Godnat. Godnat. Ja, så blev klokken jo 8:30, og vi var klar til at gå ind i butikken, fordi vi havde jo fået at vide, at den der servicemand, som vi ringede til i går med vaskemaskineren, at vi kunne hente en nøgle, eller de kunne hjælpe os med en nøgle til at åbne håndtaget. Vi har nu været inde i butikken, og vi blev blankt afvist med det samme. Det havde de ikke. Så kom der en fransk kvinde hen og snakkede, og vi ringede igen til det samme nummer. Og nu er hun gået ind i butikken for at hjælpe os, oversætte for os. Og vi håber lige om lidt, der kommer en dame, der vil prøve at brække lidt i lågen. Jeg tvivler, om vi overhovedet får vores tøj igen. Ej, altså, sikke en service, de har hernede. Det må jeg sige. Og så her for morgenstunden af. Ja, skal man rejse for en hel maskine tøj, der er bare fyldt op med lækker tøj derinde? Eller skal man bare sige, det var det, vi tabte her, eller hvad? Nej, jeg tror lige, vi giver det en chance mere. Vi håber, der kommer en. Ah, det er træls. Den kvinde kom, tag den sadel på, vi regner med at stå out of service, og så åbner maskinen sig. Det har vi aldrig tålet, og det skal vaskes om, og det bliver ikke her. Det kan jeg love dig. Vi finder en ny sted. Måske har vi lært lidt af det her. Det vi har lært er, at vi bruger ikke vaskemaskiner på parkeringspladser mere. Vi tager kun bygninger, hvor man ved, der måske er aflåst om natten, eller man kan kontakte en, som står for den bygning. Det har vi lært. Der er personale, for eksempel tankstationer og sådan noget. Ja, jeg ved ikke, om der behøver at være personale, men i en bygning. Det er i hvert fald det, vi prioriterer fremadrettet. Det har vi lært af på den hårde måde. Det kostede et døgn på en parkeringsplads. Vi skal væk herfra nu. Nå, Henrik, han skyndte sig lige at gå ind i butikken, fordi han kunne se, at de handlede med cykler. Og så tænkte han, at han måske kunne få den der skrue, som han manglede til hans hjul. Og vi kører mod Tyskland nu. Vi kører mod overgangen ved Mulhouse, tror jeg det hedder. Og så er der faktisk Rhinen, man kan sove ved. Der er nogle fine pladser, håber vi.
at vi kan. Så vi prøver, om vi kan tage det hele i et stræk nu her, og så ind i Tyskland med os. Nå, de havde jo ikke den bold til din cykel, men de har i hvert fald masser af croissanter, kunne jeg se. Ja, croissanter. Og lasagne til i aften. Ja, det skal lige være nemt. Det er jo ikke så tit, vi køber færdiglavet mad, men en gang imellem, så er det jo også nødvendigt. Nu, ja. Nu tager vi det her ordentligt stræk her op til Mollhouse, eller hvad det hedder. Så, men jeg fandt lige noget, da vi kom, eller når vi kommer til den der store by, Mollhouse, ja. Så har jeg sagt til Henrik, at jeg vil gerne gå med ham på museum. Der er et bilmuseum. Så vi ser lige, når vi lander derovre, om vi skal parkere, eller om vi skal vente til i morgen. Eller. Ja, ja. Ja. Ellers så krydser vi jo grænsen. Vi ser! I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.